Ved Sejerø-bugten syd for Sjællands Odde, på kanten af en fyrreskov, finder man Arne Jacobsens sommerhus fra 1937. Det særegent svungne sommerhus rummer både funktionalismens hvide kubiske træk, som man finder i Arne Jacobsens eget hus på Godtfred Rodesvej 2 fra 1929, samtidig med at sommerhuset peger visionært fremad mod de nye tendenser i modernismen. Det dobbelthøje rum med den elegante trappe midt i huset er både opholdsrum, spisestue og husets torv. Udformningen af rummet genanvender Arne Jacobsen 16 år senere i sit eget hus på Strandvejen 413, der sammen med resten af Søholm-rækkehusene danner rammen om Arne Jacobsens internationale gennembrud. Arne Jacobsens eget sommerhus er fortroppen for den nordiske modernisme, som slår igennem efter 2. verdenskrig. Et arkitektonisk og kulturhistorisk pejlemærke for en ny arkitektonisk skole, som kom til at præge den måde, vi byggede huse og boliger på i det 20. århundrede. Samtidig afspejler sommerhuset en ambitiøs Arne Jacobsen, som er godt i gang med karrieren. Og i vanlig Jacobsen-stil indeholder huset også fine integrerede detaljer, som for eksempel de afrundede senge, serveringsarrangementet i stuen, den indbyggede bænk og pejsen, som der også er en af ude på terrassen. Med sommerhuset i Gudmindrup Lyng skaber han et helstøbt arkitektonisk værk af international karat, et ikon. Gennem køb og restaurering af det enestående sommerhus har Realdania Byg ønsket at bevare, formidle og bringe dette vigtige bidrag til dansk kultur og bygningsarv ind i en ny fremtid.